Jamen, som man kan høre, så er det jo gang i flokken. Og vi har et lille gnaverdyr her. Og det er ikke Triton. Det er Kalle. Kalle, han er lige ved at ondulere dagens gren. Og dagens gren, den er lidt omfattende, men tro mig, i morgen er den væk. Og det er jo spændende, det er noget, der er sprødt og kan knase og det hele. Er det godt, Kalle? Er det godt, Kalle? Som man kan se, så går han til den, og han holder sig ikke tilbage. Og der skal ske noget, når man hedder Kalle, og man er en kakadue, og man skal have brugt det der næb. Og det vil selvfølgelig være dejligt at sidde inde i en stue og spise en stol eller et eller andet, men nu er en gren sådan ligesom noget, der er lidt mere egnet, og han kan jo lide det. Man kan godt se, at han lægger noget for dagen med at tygge nogle grene. Han har også fået nogle træklodser og noget i noget forskelligheder her. Og det gør jo også, at han elsker nemlig at tumle rundt med ting. Og der skal ødelægges noget. Og det klarer han ganske, ganske fint. Er det rigtigt, Kalle? Kalle, hvor er du henne?